Og det var oppe i Vordingborg, ikke? Jo. Borgerservice har fået et nyt ansigt i Guldborgsund Kommune. På biblioteket i Væggerløse står en telepresence-skærm, hvor borgerne kan tale med en kommunal medarbejder, der sidder i en helt anden by. Man skal ikke være ekspert. Nej, det skal man da ikke. Nej. Selv jeg kan finde ud af det nok. Ja. Det var udmærket. Der var slet ikke problemer der. Jeg synes, det er helt fint. Efter kommunesammenlægningen er forholdene i Guldborgsund ændret. Kommunen har valgt at samle ekspertisen omkring rådgivning i Sakskøbing. Jeg har ikke noget imod det, og jeg synes, det virker meget troværdigt. Altså, det virker meget virkeligt. Sådan noget som bedøvelse og røntgen, der er heller ikke noget sygesikringstilskud på. Nej. Hvor der tidligere var mange medarbejdere, der skulle være til rådighed flere steder i kommunen, så kan arbejdet nu gøres mere effektivt. Vi kan udnytte vores ressourcer bedre. Forstået på den måde, at et mindre antal medarbejdere kan betjene de samme borgere. Vi har mindre spildtid. Jeg tror, det er den 7. Teknologien bag hedder telepresence, og det er som at være der selv, lige foran Rie fra kontoret i Sakskøbing. Hun er god at snakke med. Hun er en sød pige. Ja, det er hun. Og borgerne skal faktisk også bare gøre, som de plejer i borgerservice. De skal ikke betjene teknik, tastatur eller mus. Du skal faktisk kun møde op og sætte dig i stolen, og så skal du ikke gøre noget som helst andet. Så det er mere enkelt, end det er at gå i supermarkedet og handle. Og nu flytter jeg lidt med musen. Borgerne kan følge med på rådgiverens skærm. Der. Man kan fotografere dokumenter, så de omgående vises i den anden ende. Dokumenter kan filmes og arkiveres direkte i kommunens system. Rådgiveren kan printe blanketter ud til borgeren. Ja, mulighederne er uendelige. Det vil jo nemmere at kunne komme i forbindelse med de forskellige personer, hvis de går hen og betjener dig på den måde her, ikke? Jeg skal ikke have rendt en hel masse steder hen. Jeg tror, det får stor betydning både for Guldborgsund Kommune og alle andre kommuner. Og jeg tror faktisk også, at det åbner nogle muligheder for at arbejde på tværs af kommunegrænserne. Den tekniske løsning er leveret af Netdesign. Netdesign har sammen med Guldborgsund Kommune skræddersyet teknologien til digital borgerservice. Der er ikke noget, der er standard. Vi går ind og lytter til, hvad er kundens krav, ønsker og behov, og så forholder vi os til det. Og så går vi ind og laver selvfølgelig en projektplan og det lignende omkring, men det er meget vigtigt, at man laver individuelle løsninger, som rammer det, kunden spørger efter. Det tekniske udstyr leveres af IT-virksomheden Cisco, der samarbejder med Netdesign. Skærme, scannere, kameraer og den øvrige teknik skal fungere sammen. Det skal være godt for borgeren, og det skal også være let for kommunens medarbejdere at betjene det system. Det er også en vigtig del af det. Og så skal alle tingene skal integrere ind i et samlet hele, og det er det puslespil, som vi går ind og bidrager med. Guldborgsund har som den første kommune i Europa fået indført et så omfattende telepresence-system, og teknologien giver muligheder. Altså udviklingsmulighederne, de er for mig uanede. Der er meget store udviklingsmuligheder. Det er kun et spørgsmål om at koble flere områder på. Eksempelvis hvis vi tager en skærm, der er stillet op i et yderområde i kommunen, så kan den skærm jo bruges til borgerbetjening, men den kan i princippet også bruges til erhvervsrådgivning eller turistinformation osv. Det er kun et spørgsmål om, hvilke kompetencer vi samler i fjernbetjeningscenteret. Fremtiden hedder digital borgerservice, men med et menneskeligt ansigt.